dag skal vi en tur til Kristianstad med Katniss, og vi skal over ride CNC 100. Det er sæsonens sidste stævne. Og det er egentlig et internationalt stævne, og så har de den her nationale klasse, som vi kan ride, os der ikke rider internationalt. Så det er jeg virkelig spændt på. Jeg var jo også over sidste år for at ride det samme stævne, hvor Katniss hun desværre fik næseblod under dressurprogrammet, så vi jo selvfølgelig måtte udgå. Og det håber jeg selvfølgelig ikke sker igen i år. Så lige nu der er Katniss ude på folden, og jeg har været i gang med at pakke i går, så nu skal jeg lige have pakket det sidste. Og så skal jeg have ordnet nogle Mordox, så jeg skal have en flettet. Og ja, så skal vi egentlig bare lige have dem ude og så afsted. Jeg er blevet rykket en lille smule frem i klassen, fordi der var en anden rytter, der gerne ville bytte tid. Så jeg kommer til at ride lidt før, og det gør egentlig ikke så meget, fordi så kommer jeg også til at ride lidt før i morgen, og så kommer jeg også en lille smule før hjem. Det er faktisk altid rart, det er søndag, hvornår man så kan komme hjem. Så lad os komme i gang med tingene, og så se, hvor meget vi når at få filmet. Jeg er alene afsted, så det er også mig selv, der skal filme. Og jeg har taget hjelmkamera med, men det er selvfølgelig, jeg kan jo ikke ride dressur og springning med det her hjelmkamera, så jeg må se, om der er nogen, der kan filme mig, mens jeg rider. Men ellers så må vi tage det ad hoc, som det kommer. Så er der egentlig pakket det meste. Jeg har mine springgamasjer. Jeg har terrængamasherne herinde. Jeg har elektrolytter. Jeg har en spand vand med, så jeg har noget at starte med. Så er der foder til Katniss her. Vi har lidt svamp og lidt forskelligt herover. Jeg mangler stadig lige at pakke nogle striler. Jeg har min skammel, så jeg rent faktisk kan komme op. Jeg har mine piske, de ligger herinde. Så har jeg springsadlen med gjord og pad. Og så har jeg dressursadlen med lam og gjord. Vi har transen med det ene bid. Jeg burde lige pakke det andet faktisk. Og så har jeg mit fortøj, og jeg har også fået sat nummer på. Så lige her burde det spille. Er du klar, pige? Du skal være på ferie hos Mette. Ja, Mette har snorene. Ja, vi skal. Jeg tror ikke, du er ked af det. Jamen, så er vi kommet frem, og jeg er lige ved at kigge på, hvilken bane jeg skal ride på. Jeg skal ride på den første her, så vi skal ride på græs i dag. Det gør ikke noget, fordi så passer det med, at vi har Mordox på. Så har vi de internationale klasser, de går længere nede bagved på de andre dressurbaner. Og så har vi springningen, som går endnu længere nede. Og jeg har lige været nede og kigge lidt på selve springbanen. Men det hjalp mig nu ikke så meget, fordi de har ikke bygget vores bane endnu. Men jeg har kigget lidt på... Altså forhindringen, de står sådan nogenlunde der, hvor de skal stå, så skal de måske lige vendes eller justeres lidt. Så jeg har sådan en idé om, hvad vej jeg skal. Så nu vil jeg lige se en enkelt rytter ride det her program. For jeg har faktisk ikke rigtig nået helt præcist at ride det igennem endnu derhjemme. Så det bliver sådan lidt en overraskelse. Men jeg tænker, jeg kan det. Nu vil jeg bare lige se en ride, så jeg kan se, hvordan det fungerer. Og så må jeg op og kigge på Katniss. Vi har også været dyrlæge, og der får man... Jeg har lige tjekket pas, og så får man tjekket mundviger for sov. Og ja, så mønstrer man naturligvis, og det gik alt sammen super fint. Jeg havde i og for sig heller ikke forventet andet. Ja, det er vel egentlig det, vi har gjort indtil nu. Der er lige en hest i dyrlægetjek. Så er vi ved at være klar til at sadle op, og fordi der er så ufattelig lidt plads her mellem trailerne, så har jeg været nødt til at tage alting frem. Også fordi, at når jeg skal tilbage og have skiftet, så skal jeg jo have springudstyret på. Og det kan jeg jo ikke stå med hende i hånden herinde og finde frem i sadelrummet. Så det ligger lige her og venter, til vi kommer tilbage. Ja, det blev så løsningen. Men det fungerer jo. Og nu har vi fået sadlen på, og
skal vi lige have hud og transe på og en hjelm, og så er vi klar. Ikke, Katniss? Så har vi reddet dressur og er på vej op til springbanen. Der vil være voldsom kø, fordi alle dem, der har reddet før klokken 2 dressur, de skal først til at ride springning nu. Så vi må op og kigge på det, og ja, så må jeg lige prøve at se, om jeg kan se et par ryttere ride. Så jeg har en idé om, hvad vej vi skal, og hvor mange galopspring der er de forskellige steder. Og så ellers få skrevet på køen, så vi kan, så vi kan komme ind og få sprunget. Og så står den jo så ellers på banegennemgang bagefter. Katniss, hun gik et super fint dressurprogram til 33,3 strafpoint. Det er sådan lige under 67%. Og det placerer os som nummer 3 lige nu. Men nu skal folk jo lige ind og springe først, så lad os nu se, hvad det er. Jeg skal jo også lige springe. Det kan man sagtens få en hel masse fejl herover. Det er i hvert fald spring 8 lige der. Og herover på langsiden har vi 4-5 AB. Fördomarna frodas. Ja, jag har inga fördomar. Inga filter också på cigaretterna, det vet man. Jag ska ut med idag. Nej, men jag vill säga det. Sen har vi då Så får Katniss lige lidt velfortjent græs, fordi hun har simpelthen gået en fejlfri runde inde på en bane, hvor der er vanvittigt mange fejl. Altså sådan helt exceptionelt mange fejl. Og hun var pissegod. Altså hun susede afsted, og der var faktisk ikke det, hun ikke lige kunne klare, føles det som. Så vi er happy. Og så vidt jeg lige kan se, så ser det også ud til, at det placerer os som enten nummer 1 eller delt nummer 1 i klassen. Så det er jo heller ikke nogen god, eller hvad skal man sige, det er ikke nogen dårlig udgangspunkt for i morgen. Så nu skal vi ud og gå banen, og Katniss skal have lidt frokost. Og så, så er det sgu tid til at finde et sted, hvor vi skal overnatte. Så er det tid til banegennemgang. Og vi har startboksen her. Sådan for lige at danne et overblik, så var det deroppe, vi sprang i dag. Der er nu opvarmningsspring i stedet for, eller til terræn, i stedet for almindelig spring. Så vi starter. Og det er gul farve. Så ud af startboksen og afsted mod nummer 1. Og det er så nummer 1. En ikke alt for bred kasse til at komme i gang på. Og så lige ud her ned til nummer 2, som bliver sådan en, skal vi kalde det en bred lodret.
af et par stammer. På det her tidspunkt på banen, der handler det egentlig bare om, at jeg har Katniss til at søge frem, og hun har, hvad skal man sige, mulen forrest og mod på det, og så ikke override. Selvfølgelig er jeg nødt til at ride fremad, men det nytter ikke noget, jeg overrider hende her, fordi så kan hun godt blive lidt usikker. Hvis hun sådan føler, at jeg jagter hende, og det skal vi ikke ud i, fordi hun skal gerne få startet den her bane med en masse selvtillid, så hun er helt klar på opgaven resten af vejen rundt. Og så har vi spring nummer 3. Og spring nummer 3 dernede, så skal vi rundt her til spring nummer 4A, 4B. Og jeg gik det til 5 galopspring. Ja, det gjorde mig også lidt kort 5. Jeg tror, det kommer til at passe udmærket for mig på de 5. Spring nummer 5. En lille stamme herinde i skoven. Så har vi spring nummer 6, og det er inden man ligesom kommer ned til området, hvor alt publikum er. Og man kommer lidt heroppe og ud af skoven, så hvis man har en hest, der kigger på publikum, så er det ved at være nu, at de vågner op. Så kommer vi til spring nummer 7, hvor vi så lander, og så er der ikke noget spring her, så man kan faktisk vælge at ride igennem vandet. Det gør jeg, fordi jeg vil gerne lige have, at Katniss hun har fået våde fødder. Andre vælger at ride over den grøft her, for den er ikke markeret som en forhindring, så rent faktisk må man gerne suse hen over den. Men som sagt, jeg hopper ned i mudderhullet her med Katniss, og så suser vi videre mellem de forhindringer her, og så skal vi hen over bakken hen for enden, hvor der ikke er nogen. Og så skal vi op ad bakken, og så er det jo, hesten den lige skal holde tungen i munden, fordi ja, det skal man jo også selv. Så skal vi ned ad bakken, og så skal vi ned og ramme den derovre. Så man skal ned og holde balancen og finde linjen, så hesten ikke er i tvivl om, hvad den skal. Og så noget ligeudretning. Og så suser de hen over spring nummer 8. Her. Okay. Det var uret, der fortæller os, at her var et minutmærke. Og det betyder, at ved minut 2 på vores ur, så skal vi være her. Så er vi på den rigtige tid. Man kan nok med fordel også være en lille smule foran tiden. Fordi man får lidt krummelurer lidt senere på banen, hvor man ikke kan ride så stærkt. Og det var spring nummer 9, en trakener. Dem er der en til flere af på banen faktisk. Trakener, ja. Så kommer en af de her små snirkler, man lige skal have styr på, og hvor man heller ikke sparer alt for meget på krudtet, fordi man skal faktisk rundt og have det hus der, i den retning, som hun går banen. Så man skal lige ud og lave et, jeg ved ikke hvor skarp den er, men den er mere end 90 grader i hvert fald. Og var man nu mega sej, ja det var det jeg skulle til at sige, er man nu lige mega sej, så drejer man her, så smutter man lige over på skrå der, ikke? Jeg tror bare ikke, måske helt lige at det er mig. I gamle dage måske nok, med gamle dage, men jeg tror lige Katniss hun skal have en chance. Så jeg opper mig lige at gøre det ordentligt. Og når vi så har sprunget det hus derovre, så drejer vi så skarpt, vi nu kan, for at spare tid. Fordi min lille humlebi, hun ikke er så mega hurtig endnu. Og så skal vi hen og have den her lodret med en masse sten under. Og så skal vi dreje skarpt igen ind imellem træerne. Og så har vi en mere derovre. Jeg tror ikke, det gavner dig at gå indenom her og tage den på skrå, fordi så kommer du i den gale retning. Lidt derudad. Ja. Altså jeg tænker at ride her. Og hvis man er lidt usikker på at springe trakener, så kan man ride på en sti lige derovre. Så har man lidt mere ligeudretning. Det er bare 90 grader, og så rider det. Whoopty. Og så kommer der endnu en trakener her. Spring nummer 12. Så er vi kommet til det næste, som hedder 13AB. Det starter med et hus. Og så fortsætter man en lang helvevold dernede efter nummer B. Og jeg ved ikke, hvorfor man kalder det her så 13B. Godt, så kommer vi ned til vandet. Her er 14A. Og så har vi et drop ned i vand. 14B. 14A. Og så kommer 14B. Har du 12 galopspringene herinde, Maja? Nej, det har jeg heller ikke. Jeg tænker, at jeg får lige nok i alle dem, som Katniss har brug for. Ja, og så er der et drop i vand.
Og så kan man ride lige ud og rundt. Man kan også skynde sig at dreje og ride op derovre. Og jeg vil foretrække, at jeg havde styr på det og ride op derovre. Ja, så skal vi drøne ind i skoven igen, fordi vi skal lige op og hente forhindring heroppe bagved. Det er sådan lidt en snit. Vi kommer ned fra vandet, og så skal vi rundt her og indenom busken. Og så skal vi ramme den derovre. Og det er altså bare sådan noget, der tager tid, fordi vi er nede i tempo. Man kan ikke rigtig ride 550 meter i minuttet rundt i Hornålsving. Men så må vi vinde det et andet sted. Problemet er, at der er ikke ret mange steder, vi rent faktisk rider. Så kommer vi videre ned imod, det må hedde 15. Og der har man så valgt at placere den på den anden side af det her hul. Og gider du ikke lige at gå først, Maja, så kan man lige se, hvordan det går nedad. Fordi vi har tænkt os, at vi skulle ride den lidt derovre i venstre side, der er den knap så stejl. Og så skal man lige op igen. Og så kommer 15 der. Vi går lige ned. Op. Og så 15 og videre på 16 lige frem. Så og op mod spring 17. Så var det andet faktisk nummer 16, der kan man bare se. Nå, men sagen er, at vi skal springe op her. Og så tænker jeg, at vi skal indenom den der. Fordi så skal vi i den her retning. Så det handler om at spare tid her. Så kommer vi til den sidste. Som er meget venlig, men på den anden side set heller ikke en, man skal ride alt for voldsomt til. Så har man lige pludselig et par hængende trætte forben eller et eller andet. Så lige sådan være lidt på bagbrænden. Ja, den er opretstående. Ja, den er meget lodret. Så det skal man lige tænke over. Og så har vi mål herhen. Så er vi ankommet til vores overnatningssted. Nu skal vi have fundet en boks til Katniss. Der var en, der skulle tisse. Kæmpe stor halmboks her. Det er mega fedt. Jeg er simpelthen tjekket ind. Så nu må vi op og se værelset. Jo, der er vel hvad man har brug for. Ikke videre spændende. Så er det op og ned til morgenmad. Og så skal jeg ud og have kigget til hende Katniss, som hun har sovet godt. Og så er det tid til at komme ud til Katniss. Her er... Altså, det er jo virkelig pæn morgen, og det er solrigt og skyfri himmel og alting. Her er pissekoldt. Altså, jeg tror, det er sådan noget 8 grader eller sådan noget. Det er lidt køligt. Det har jeg altså ikke taget tøj med til. Men nu vil vi lige finde bilen, og så ud til Katniss. Jeg er lige ude og kigge på banen en sidste gang her, inden jeg skal ride. Så jeg lige er helt sikker på alle rideveje og hvad jeg nu har af planer derude. Fordi det handler om, at jeg skal skære så mange hjørner som muligt, for at være på den gode side af tiden. Så det er det, jeg er i gang med lige nu. Og så er der 2,5 timer, så går det løs.
Kom lige med! Kom! Her vi skal skynde os, fordi her vi kan skynde os. Dygtig! Dygtig! Ned ad den bil der. Fint, dygtig. Dygtig. Kom på drab. Fint. Du er så dygtig. Nu er jeg så lidt bagud. Det er ikke så godt. Jeg skal næsten være foran. Det var godt. Jeg var for langsom, tror jeg. Jeg var for langsom. Ikke. Gik det godt? Ja, hun var super. Fedt. Tillykke. Så har vi reddet terræn, og Katniss hun var super god. Vi var 3 sekunder for langsomme. Så det endte med, at vi blev nummer 2, fordi Maja hun kunne godt finde ud af at holde tiden. Og så måtte vi jo så efterlade førstepladsen til hende, men det er fair nok. Det lever vi med den her gang. Så, og det er Maja, der filmer, så hun griner. Men vi har super godt tilfreds med Katniss og hendes indsats, og nu vil vi køre hjem, for det er 3 timer hjem, og så er det slut for i dag.